lige indtil du folder den op og begynder at trykke på den, så kan du godt mærke, at det er plastik. Programmet præsenteres af elektronik og hvidevarer fra Power. Så er jeg ankommet til Heathrow Airport, for jeg skal se på noget, der klapper Motorola Razr efter 15 år ude af søgelyset og med en mærkat, der hedder verdens bedst sælgende klaptelefon. Ja, der er Razr nu tilbage i en ny version med foldbar skærm. So for us it started around building many, many prototypes, looking at different screen sizes. We looked at ratio of screens, tried to understand what would feel great in the hand. Sagen er den, at Motorola Razr her i den nye udgave har den her foldbare skærm, som vi har talt så meget om. Og det er måske i virkeligheden første gang, at en foldbar skærm for alvor giver mening i en telefon. Altså det her med, at man har en lille telefon, man folder ud til noget større. Når man holder den i hånden, ja, så kan man bruge telefonen fuldstændig som en almindelig smartphone, Android smartphone, som du kender. Men du ser ikke nogen fold, altså her, hvor skærmen den ligesom er samlet, eller hvor overgangen er. Det ser man ikke på samme måde, som man gør på Samsung Galaxy Fold. Det er virkelig godt lavet. Og så er det samtidig i 21:9 format, så man får en rigtig sådan cinematic oplevelse, hvis man ser film på den. En anden ting, du skal lægge mærke til på den her telefon, det er omkring skærmen. At det er jo altså plastik. Så det kan godt være, at de har brugt fin glas her udenpå. Rigtig lækker glas. Det føles bare af god kvalitet. Hængslet siger lækker. Det er rustfri stål, der er inde i. Der er ikke nogen ting, du sådan kan sætte fingeren på der. Lige indtil du folder den op og begynder at trykke på den, så kan du godt mærke, at det er plastik. Og når lyset falder rigtigt på den, så kan du godt se, at det er plastik. Og det er i virkeligheden nok det mest ærgerlige ved den her telefon, der trods alt koster 12.995 kroner. Når det er sagt, så er det en sygt lækker telefon, og fedt, at nogen de tør gå nye veje med at prøve noget af, der i virkeligheden både er nyt og gammel på samme tid. Og så passer den jo fantastisk godt i lommen. Så er der rigtig, rigtig, rigtig mange gode sider ved den her telefon. Men der, hvor den for alvor kommer til at stå sin prøve, det er med SIM-kortet. Der er jo ikke noget SIM-kort i. Der er kun eSIM. Det vil sige, skal du bruge den her telefon, så er du nødt til at have en operatør, der understøtter eSIM. I første omgang er det jo altså Telia i Danmark, der er partner på det her. Der sidder en lidt ældre processor inde i, og kameraet er ikke helt på højde med det, vi har set fra de andre producenter, som Apple og Samsung og Huawei osv. Det er designet, de slår på, og den her retrofølelse. Om det så er nok til at sælge så mange eksemplarer, at man kan få en forretning ud af det, det må tiden jo vise. Men fed, ny og innovativ, det er den i hvert fald.